Thank you.
lad mig fortælle dig, hvordan George han døde. Han dyrkede has op i nogle skove på nogle bjergesider. Og hans kone og hans datter. Og så en dag, så havde overflyvning. Og han blev stillet for en dommer og dømt til flere år i fængsel. Og han nogle tjenester for nogle for en motorcykelbande for at få beskyttelse. Men en dag kom, hvor han blev fri, og han tog hjem til og levede en stille, lidt fattig tilværelse med dem. En tid efter, han blev løsladt. Men så en dag, der kunne naboen motorcykelstøj på de små veje igennem skoven op ad bjergsiderne. Motorcykelstøj. Og der havde motorcykelbanden gået ind i huset og taget George og hans kone og hans datter ud på gårdspladsen. De havde bundet dem til en veranda. Og uden videre taget en shotgun op til hovedet af George og så blev de kørt igen. Imens så hang Georges krop livløs fra hans pæl efter på gårdspladsen. Jeg mødte enken og datteren på en bar en sen aften, hvor en kvinde var med ud i mor. Og sidst så fik jeg taget mig mod til for at spørge dem om den historie, jeg havde hørt, den var. Og moren, hun genfortalte historien nogenlunde, som jeg havde hørt, at jeg sad datter og stiger lidt tomt ud i luften foran sig, hvorefter hun sagde, at det er det, han er forkert. Thank you.